dit sengetøj. Og så har jeg din gaveæske, som jeg fik af min far juleaften, som jeg blev rigtig, rigtig glad for. Sengetøj har jeg selv købt. Så har jeg også dit håndklæde. Så har jeg også din parfume. Det står her. Og her. Og så har jeg også noget herinde. Det er lidt mørkt, så jeg tænder lidt lys nu. Så kan jeg se noget. Så, nu kommer der lys tændt. Se Medina. Kan jeg huske min t-shirt, som jeg selv har lavet? Hvor du gav min autograf. Og